når man møder andre på den måde, som man gør i Tivoli Erhvervsklub, så har man en eller anden fælles forum, man mødes under, en fælles referenceramme. Det er ikke kun kunder, man finder, men det kan også være en masse god inspiration til, der gavner en selv og ens virksomhed. Det giver mig mulighed for at møde rigtig mange spændende og nye virksomheder, skabe nye kunder, skabe nye relationer, nye samarbejdspartnere, spare med hinanden, lære hinanden en masse ting, som er vigtige for en virksomhed i mine øjne. Jeg synes, det har været en succes, og jeg synes, I laver nogle spændende arrangementer og spændende indlæg, som gør, at det er interessant at komme her. Tivoli er et godt brand, så når jeg inviterer mine kunder med herind, så virker det rigtig fint, fordi det har en vis effekt at komme ind i den gamle have i Tivoli. Vi har fået meget god feedback på de gæster, vi har taget med til nogle arrangementerne. Så har vi mødt nogle mange spændende virksomheder, og nogle af dem har vi også egentlig et samarbejde med. Og jeg har faktisk også fået en samarbejdspartner ind i min virksomhed, som jeg mødte her i Tivoli Erhvervsnetværk. Det er meget uformelt. Vi bliver sat i grupper med 8-10 personer, hvor det så op til den enkelte efterfølgende og se, jamen, skal vi tage et møde, en til en, et kaffemøde på et senere tidspunkt, og se, at vi kan skabe nogle gode relationer til hinanden og nogle muligheder og hjælpe hinanden. Jeg kan møde en masse virksomheder, som jeg ellers ikke ville have mødt på et sted, hvor der er en god stemning, hvor det er hyggeligt at være og i nogle dejlige rammer.